Vi skal fortælle en smule om hjertet. Hjertet er en stærk muskel. Den er delt op i 4 kamre. 2 små forkamre og 2 store hjertekamre. Det venstre hjertekammer har særlig meget muskelvæv. Det er i stand til at pumpe ekstra kraftigt. Mellem for- og hjertekammer er der klapper, som sørger for, at blodet kun kan løbe én vej. De blodårer, der fører væk fra hjertet, kaldes pulsårer. De er ekstra tykke vægge og elastiske. De skal kunne holde til et stort tryk. Den største pulsåre udgår fra venstre hjertekammer og hedder aorta eller aorta. Tak.